Tænk, når man er 50, så er der ikke noget normalt sexliv mere. Så skal man til at have alt muligt skidt med i sengen. Startkabler, fondue-gryde og mormor, alt muligt. Har du tænkt på, det kun er grimme mennesker, som er kinky? Jeg så noget på fjernsynet om swingerklubber, og der var menneskerne så skidende, så man havde lyst til at brænde fjernsynet lige på stedet. Altså, hængenosser, lange, flade lortepatter, der roder rundt på en sort præsending. Ej! Hvis det var smukke mennesker, så ville det være anderledes. Så kunne det være, at det var interessant at eksperimentere en lille smule. Hvis man har været sammen i lang tid, altså holdt af hinanden og elsket hinanden. Så var du? Disse fantasier har det selvfølgelig bedst med bare at være fantasier. Jeg har for eksempel fantaseret om at knippe både dig og din søster på samme tid. Altså, men det vil jo aldrig ske i virkeligheden. Nej, det er jo bare sjov. En syg sexfantasi. Det er derfor, det er bare en fantasi. Har du ikke også nogle syge fantasier? Jo, du har masser af syge sexfantasier. Jo, men... Og jeg er med i dem. Ja, det er der. Min sexfantasi er at proppe dig ned i en kødhakker og bagefter trampe rundt i kødfarsen.